Det er så hyggeligt at sidde og snakke. Og så er der andre, der ser med. Og så kan man også sidde og snakke, og så kan de sidde og høre med. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Det er også en måde at komme ud med sine frustrationer på. Hold kæft, hvor er de sæder der. De er så sådan et sæde der, det kan jeg også godt sidde i. Det er den måde, han går på. Det er så fedt at se, hvad det... What the fuck? Shit. What happened? Hvordan er det han... What happened? Så er han ned til lommen. Det kunne jeg godt have sagt noget før. Han blev kørt ned. Jeg havde det sted her. Det er mørkt, det er klamt, det er tunneller. Og hvad fanden står der? Nå, det er graffiti, jeg troede det var blod, mand. Jeg vil så konkludere, der kan man ikke komme op. Det jeg sagde. Helvede, mand. Der er alt for meget lort her. Og så går man ind i en... Vi tager ikke den blinde vej. Nej, det gør vi ikke. Hvor er det ulækkert. Græskar! Græskar! Så kan vi ikke ud. What the f... Kan vi ødelægge græskar? Hvad fanden? Hvor er alle henne? Ja. Det ved jeg sgu ikke, hvad er. Der må jeg hen. Der vil jeg ikke ind. Der ved jeg sgu ikke lige, hvor fanden koden og e-mailen er. E-mail. Okay. Der må vi ud igen. Ud igen. Ud i kulden. Og nyde vejret, som det nu er. Mærkeligt. Okay, hvorfor har man lavet en gang her, når man ikke kan komme op til en dør? Det... Ja, mig og blind vej. Nej tak. Det går ikke, ja. Oj. Hvad er det fandme for en mærke? Det er Audi. What the fuck? Jeg har en kniv. Jeg er bange for at bruge den. Hvorfor... Hvor helvede skal vi hen? Hvor helvede skal jeg hen? Men seriøst. Hvor skal jeg hen? Kan jeg rykke bilen? The internet is destroyed. Ja, okay. The internet is destroyed. It's going to go to work. It's not going to work. It's not going to work. Eller hvad er det? Hvor helvede skal vi så? Det var her, jeg var det her... Jeg er virkelig på røven lige nu. Første spil i dag. Før anden video. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal hen. Så skal vi høre tilbage for. Hvad fuck sker der, mand? Jeg skal ud herfra. Der sker noget meget mærkeligt. Man kan se. Hvorfor går den ud? Sker der, mand? Der løber vi. Det giver sgu ikke her med. Nu løber jeg. Finde et eller andet. Unforgettable. Okay. Hvorfor står der unforgettable på? Nå, det er noget han kan jo derovre. Jamen, goddag med dig. Hvem er du? Hvor helvede er den kode? Synes jeg, var han tilbage, eller?